Goddag, mit navn er Ib Sander Hansen, og jeg er ansat som konsulent i Forbundet Arkitekter og Designere. Vi får i sekretariatet rigtig mange henvendelser fra medlemmer af typen, jeg vil gerne være selvstændig, eller jeg har snakket med en kunde, som gerne vil have en opgave, jeg skal lave, men de siger, jeg skal sende regninger. Den her film, den handler lidt om nogle af de indledende betragtninger, noget af det mindset, som du skal indstille dig på i forhold til sådan typer opgaver, sådan typer spørgsmål. Det første, du skal gøre dig klart, det er, at freelance-begrebet eller konsulentjob og den slags begreber, de har ikke nogen særlig selvstændig eller generel beskrivelse i lovgivningen. Det, der er det afgørende, det er, om du arbejder som selvstændig eller som lønmodtager, enten eller. I den forbindelse er der tre typer af problemstillinger, tre kasser med problemstillinger, som du skal forholde dig til. Der er det skattemæssige i forhold til det, der er det skattelovgivning, ligningsvejledning og den slags ting, der er i spil. Her i forbundet, der rådgiver vi ikke om de spørgsmål. Det ligger uden for vores rådgiveransvarsforsikring og uden for vores vedtægter. Så i forhold til det skattetekniske spørgsmål, der må du søge hjælp andre steder. Du kan få rigtig mange oplysninger på skattevæsenets hjemmeside, skat.dk. Og hvis det er sådan, at din selvstændige virksomhed kan være det, og hvis den udvikler sig, så er en god revisor også rigtig mange penge værd. Vi ved lidt om det selvfølgelig, og det, der er i spil, det er sådan noget som, jamen, skal du momsregistreres? Skal du have et CVR-nummer? Udvidet selvangivelse, overskud, underskud og drift af egen virksomhed? Alle de ting er i spil, hvis du er selvstændig, hvis det er lønmodtager, jamen så trækker din arbejdsgiver skat hver måned, når han indbetaler din løn. Det næste område, den næste kasse med problemstillinger, det er det kontraktmæssige eller det virksomhedsjuridiske. I den forbindelse er der også forskel på, om du er selvstændig eller lønmodtager. Som lønmodtager er det den lovgivning, der nu er på det område, funktionærlovgivning, overenskomst, ferielov, den slags ting. Hvis du er selvstændig erhvervsdrivende, så hedder det jo kontrakter på de enkelte opgaver. Hvilken type virksomhed skal du oprette? Sådan nogle problemstillinger. Der kan du få fuld skala rådgivning og vejledning her i forbundet. Du kan også se den film, eller de film, der handler om nogle af de ting, der ligger inden for det område. Den sidste kasse med problemstillinger, det er det arbejdsløshedsforsikringsmæssige, A-kassereglerne. Det giver vi også rådgivning og vejledning om, og der er nogle flere film, som du kan finde på vores hjemmeside, som handler om det, og som udvikler hele den problematik. Den her film, den har forhåbentlig givet dig et lille overblik over, hvad det er for nogle problemstillinger, du skal forholde dig til. Og jeg anbefaler, at du så går ind og søger yderligere oplysninger. Det kan du finde på vores hjemmeside. Du kan også se nogle af de film, der ligger omkring de ting.